Hej, jeg hedder Sille. Jeg kommer fra AFA. Tirsdag den 19. november der er der kommunalvalg. I den forbindelse der stiller det nynazistiske parti, Danskernes Parti, op. De stiller foreløbig op i 6 kommuner. Det er Sønderborg, Fredericia, Aarhus, Hjørring, Brøndby og København. Danskernes Parti blev stiftet i 2011 af deres leder, Daniel Carlsen. Han er tidligere medlem af den voldelige nazistiske hooligangruppering White Pride og det danske nazistparti DNSB. Vi forventer, at Danskernes Parti kommer til at føre en meget aktivistisk valgkamp. Det betyder, at de kommer til at dele flyers ud og sætte klistermærker og plakater op i lokalområderne. De kommer også til at deltage i forskellige valgarrangementer eller arrangere deres egne. Det er vores fælles ansvar som antifascister at sørge for, at Danskernes Partis valgkamp bliver en fiasko. Det her valg skal ikke blive et rekrutteringsgrundlag for Danskernes Parti. Du kan spænde ben for deres racistiske dagsorden. Vær aktiv i dit lokalområde. Sørg for altid at have en bunke klistermærker med i lommen, så du kan klæbe deres nazistiske propaganda over, når du ser det. Du kan opfordre kommunalpolitikere til ikke at gå i dialog med Danskernes Parti. Ved at diskutere med dem, legitimerer man dem. Bak op om AFAs alerta-koncept, så vi sammen kan reagere hurtigt, når nazisterne mobiliserer. Hold dig opdateret ved at læse på projektantifag.dk og tilmelde dig sms-servicen Antifag Update. Hvis du vil vide mere om Danskernes Parti, så gå ind på redox.dk og læs deres rapport om partiet. God valgkamp! Vi ses på gaden.